Velkommen til min gård. Nu er vi kommet ind i stalden, og herinde i stalden der har vi moderdyr, vi har søer, vi har smågrise, og I vil se nogle klip herinde fra stalden af. Ude på markerne kommer der også nogle klip, hvor vi har kartofler og frøgræs, og vi har korn til grisene. Så velkommen til. Som noget lidt specielt på min ejendom, så har jeg valgt at sætte en vindmølle op. Så jeg er faktisk både smågriseproducent og strømproducent. Og den her vindmølle, den kan forsyne ca. 1000 husstande, så den tager en god portion af Sundsby. Så det er jeg rigtig glad for. Natur og biodiversitet. Jeg har ikke så meget skov, men jeg har noget energipil, og jeg har også lidt skov og nogle åndehuller til dyr og vildt alligevel. Det har næsten alle landmænd. Jeg har så sået noget blomsterbrak til insekterne, og jeg har også noget naturareal, som dyrene rigtig kan boltre sig på. Det her, det er min yndlingsspot. Jeg elsker at sidde her, få en kop kaffe og nyde, at vi har plads nok til, at børnene lige kan spille fodbold i vores have. Så tak fordi du så med.